alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er min mor med. Vi skal stille hinanden nogle spørgsmål. Ja. Så det bliver lidt sjovt. Mhm. Du skal spise ren smør. Puha. Nej. Hent en ske, Nico. Nej. Så fortæller jeg det. Nej. Ikke sådan noget. Jo, det er det YouTube. Prøv at vente. Et øjeblik. Der er der smør her. Der er der smør her. Jamen, jeg skal have en ske. Du vil bare tage din egen ske. Så går videoen i gang. Så alle sammen. Giv mig lige smøret. Hvem har oprettet den der? Hvem det er ikke nogen, der har det. Hvem har hjulpet med at lave den? Bare mig. Så mor, så skal du spise. Jeg skal ikke have mere end det der. Må jeg godt lige få et lille stykke? Wow. Så lige noget brød til, ikke? Nej, hun kunne ikke have det rent. Det er meget bedre med det brød til. Så mor, nu skal du prøve at stille mig et spørgsmål. Nå, Christian. Nu er du lige startet til tennis. Hvor mange sæt spiller man i tennis? Hvad mener du med det? Hvor lang tid vil du gå til tennis? Hele mit liv. Okay. Christian, hvordan kan det være, at du bider hul på dine t-shirts? Det har været i lang tid. Og må vi ind på YouTube, så den her video sletter vi.